Hej, mit navn er Frederik. Jeg arbejder med Nearby. Hvad er Nearby? Forestil dig, at du går ned ad strøget. Strøget er overfyldt. Imod der kommer en af dine venner. Den eneste måde, I ligesom kan møde hinanden på, det er, hvis I står ind i hinanden. Det synes vi er kedeligt, og det vil vi rigtig gerne lave om på. Det vi har lavet, det er en app, der gør, at du inden for en sfære af 100 meter får besked, hvis en af dine venner er der. Det vil altså sige, at hvis min ven kommer ned ad strøget og kommer inden for min sfære, får jeg en notifikation. Så når jeg går ned ad strøget, får jeg besked på, at her står Jakob, her står Anton, og her sidder Jonathan. Nu har jeg for eksempel lige fået besked på, at min ven Martin står herovre. Hej Martin. Hey. Tak for sidst. Vi har slet ikke en aftale i morgen, ikke? Jo. Jo, præcis. Med Nearby vil vi ikke kun have muligheden for, at du kan følge dine venner. Vi ønsker også, at du kan følge de brands, som du interesserer dig for. Det gør vi blandt andet gennem en hjemmeside, hvor hver enkelt brand kan gå ind og ligesom brugerdefinere præcis, hvordan de vil have, at deres brugere de skal kunne se deres brand igennem vores app. Derved slipper brugerne for at have en Toblerone-app og en Faxe Kondi-app liggende, der vil samle alle de her brands i en app, hvor brugeren så kan vælge mellem de forskellige brands, som han mener er mest interessant for ham at følge. Fra firmaernes synspunkt bliver det langt mere profitabelt at komme ind på det geosociale marked. Vi ser i øjeblikket en tendens til, at f.eks. Dating.dk gerne vil give deres brugere noget ekstra, at de kan se dem, de dater ud i virkeligheden. Oreo kører noget med nogle virtuelle kicks, som brugerne kan finde rundt omkring. Men rigtig mange har ikke budgettet til at lave en app helt fra bunden af. Ved at danne en platform, sørger vi for, at også de lidt mindre firmaer kan komme ind på det her marked og give deres brugere en oplevelse, som de ikke får ellers.